Som terapeut oplever jeg alt for ofte, at borgere bliver lejret i den liggende stilling med helt almindelige puder. Puder, der ikke yder tilstrækkeligt med stabilitet. De er simpelthen ikke tunge nok. Her ved Christian, der ser I nogle puder, vores kiglepude og vores findepude, som har en perfekt blanding af noget memory skum, altså sådan noget viskoelastisk skum, og krøjerkugler. Det her mix gør, at Christian kan synke tilstrækkeligt ned i materialet for at få stabilitet og egentlig være positioneret der, hvor han skal være. Han synker ned i materialet, men uden at synke igennem det. Det giver plads til, at der stadigvæk er lidt bevægelighed i det. Puderne her er vist uden betræk, egentlig for at I bedre kan fornemme formen, men jeg anbefaler, at man bruger vores jersey-betræk udenom, som både giver endnu højere komfort, men også sikrer, at der ikke er sådan en friktion på puderne. Tak fordi I kiggede med.